Fleksibilitet i voksen- og efteruddannelsessystemet er en væsentlig faktor i forhold til at give flere voksne mulighed for løbende at uddanne sig. Undersøgelserne, der er gjort i rapporten e-læring og blended learning på VEU-området, skal derfor skabe større viden om, hvorvidt og hvordan e-læring og blended learning bidrager til større fleksibilitet. For eksempel ved, at voksne får lettere ved at deltage i undervisning, når og hvor det passer dem, og på måder, der tager hensyn til, og så vidt muligt gør brug af erfaringer fra de voksne deltageres arbejds- og familieliv. Rapporten belyser udbredelsen og anvendelsen af e-læring og blended learning inden for de tre områder VUC, erhvervsakademierne og professionshøjskolerne. Det drejer sig om enkeltfag på VUC, VVU, altså de såkaldte profilforløb på erhvervsakademierne, og endelig diplomuddannelser på professionshøjskolerne. Rapporten findes i bogform og kan også downloades her fra Danmarks Evalueringsinstitut EVA på www.eva.dk. Overordnet viser undersøgelsen, at e-læring og blended learning bruges inden for alle tre uddannelsesområder til at øge fleksibiliteten i uddannelsen og dermed deltagelsen i voksenuddannelse. Måderne e-læring og blended learning bruges på, og de overvejelser, der ligger bag, adskiller sig dog væsentligt de tre uddannelsesområder imellem. E-læring bruges generelt i begrænset omfang på de tre undersøgte uddannelsesområder, mens brugen af blended learning er noget mere udbredt. VUC er det af uddannelsesområderne, hvor e-læring forekommer på den største andel af institutionerne. På erhvervsakademiområdet er der etableret et institutionelt samarbejde, der indebærer, at en meget stor del af den e-læring, der foregår, finder sted på en særlig e-læringsinstitution ved navn Netav. Hovedparten af erhvervsakademierne deltager i dette samarbejde og henviser deltagerne, der ønsker e-læring, til Netav. Dette forklarer både, hvorfor de fleste profilforløb udbydes som e-læring, og hvorfor der er et begrænset antal profilforløb, der udbydes som e-læring andre steder end på Netav. Og sådan ser Netavs hjemmeside ud. Den kan tilgås på netav.dk. På diplomuddannelserne, der særligt bruges af voksne med mange års erhvervserfaring til faglig opdatering og anden kompetenceudvikling i samspil med andre voksne, opfattes blended learning som en særligt relevant tilrettelæggelsesform. Omkring halvdelen af diplomuddannelserne udbydes som blended learning, mens der kun er 3% af diplomuddannelserne, der udbydes som e-læring. Af grunde til at bruge eller ikke at bruge e-læring eller blended learning, der angives der i rapporten. På tværs af uddannelsesområderne anføres mange af de samme grunde til at anvende e-læring og eller blended learning. Det gælder især, at fleksibel tilrettelæggelse kan give nye muligheder og mindske barriere for uddannelse, for eksempel for voksne, der bor langt fra uddannelsesstedet, eller har svært ved at finde tid til uddannelse på grund af for eksempel fuldtidsarbejde eller børn. Desuden kan fleksibel tilrettelæggelse give mulighed for at samle studerende fra et større opland på uddannelser med begrænset aktivitet, hvor det ellers kan være svært at samle studerende nok til hele hold. Hertil kommer læringsmæssige, sociale, psykologiske og kulturelle begrundelser eller andre begrundelser for at bruge e-læring og eller blended learning. Inden for alle tre uddannelsesområder vurderer et flertal af uddannelsesrepræsentanterne, at e-læring og eller blended learning er pædagogisk didaktisk hensigtsmæssige om måder at tilrettelægge undervisningen eller uddannelsen på. Det gælder især på de uddannelser, der har konkrete erfaringer med e-læring og blended learning, hvilket tyder på, at konkrete erfaringer med at bruge disse tilrettelæggelsesformer giver grundlag for optimistiske vurderinger af mulighederne. De vigtigste barriere for brug af e-læring og eller blended learning er begrænset kendskab til mulighederne blandt kursister og manglende færdighed og kompetencer blandt såvel kursister som undervisere. Men også regelgrundlag og holdninger i lærerkorpset fremhæves som barriere. Derimod, og det synes jeg måske er overraskende, derimod fremstår tekniske forhold ikke som en væsentlig barriere.
På tværs af de tre uddannelsesområder kan et flertal af institutionsrepræsentanterne tilslutte sig udsagnet om, at kursisterne, altså de studerende, er blevet mindre afhængige såvel af at skulle deltage i studieaktiviteter på fastlagte tidspunkter, som af geografiske afstande mellem hjem- og uddannelsessted. Dette resultat understøtter antagelsen om, at e-læring og eller blended learning øger fleksibiliteten i de studerendes adgang til uddannelse. Hertil kommer, at der på professionshøjskolerne og VUC er en tendens til, at de studerende og kursisternes indflydelse på tilrettelæggelsen af deres uddannelse vurderes at være større end deres indflydelse på uddannelsens indhold. Et mindretal af institutionerne har fået tilført nye midler til finansiering af e-læring og eller blended learning, mens der på de fleste institutioner er blevet reallokeret ressourcer inden for institutionens rammer. Nogle institutioner ser dog klare økonomiske fordele ved især e-læring, der for eksempel kan gøre det lettere at tiltrække det antal kursister, der skal til for at opnå bestemte holdstørrelser. Undersøgelsen viser desuden, at institutionsrepræsentanter for VUC'erne og professionshøjskolerne vurderer, at der bruges enten lige så meget eller mere tid på at drøfte pædagogiske og didaktiske spørgsmål, planlægning og tekniske ikke-pædagogiske opgaver i forbindelse med e-læring og eller blended learning. Hvad angår den tid, der bruges på møder, er der dog lige mange, der svarer mere tid, som der er, der svarer mindre tid. Tematiseringen, der ses i rapporten, og som er blevet brugt til at strukturere såvel spørgeskemaundersøgelsen som interviewundersøgelsen, er inspireret af nogle kvalitetsaspekter, som stammer fra internationalt udviklingsarbejde af en e-læringskvalitetsmodel, der fokuserer på et antal kvalitetsaspekter. Sigtet med at bruge disse temaer har dog ikke været at vurdere kvaliteten af den e-læring eller blended learning, der finder sted, men at opnå en relevant og kvalificeret måde at strukturere empirien på. De ni kvalitetsaspekter, der er brugt i denne rapport, de er følgende: kursusmaterialer, læringsmiljøet, kommunikation og samarbejde, evaluering af kursistens læring, fleksibilitet i undervisning og læring, støtte til lærere og kursister, personalets kompetencer og kompetenceudvikling, strategi og endelig som nummer 9, ressourceallokering. Undersøgelsen bygger altså på en spørgeskemaundersøgelse og en interviewundersøgelse. I rapporten henvises også til projektbeskrivelsen i sin helhed, som er i appendix A, og en grundigere metoderedegørelse i appendix B. Efter indledningen og et begrebsafklarende kapitel følger først et tværgående kapitel, der sammenfatter hovedpointerne om de undersøgte uddannelsesområder, og dernæst tre hovedkapitler, der omhandler hver sit uddannelsesområde, henholdsvis FVU, AVU og gymnasiale enkeltfag på VUC som det ene, VVU på erhvervsakademierne som det andet, og diplomuddannelser på professionshøjskolerne som det tredje. De tre kapitler er struktureret på samme måde og behandler udbredelsen af e-læring og blended learning, begrundelser for at bruge disse tilrettelæggelsesformer med særligt henblik på forskellige målgrupper og muligheder og barrierer for brug af e-læring og blended learning. Herefter følger en beskrivelse af praksis og institutionsrepræsentanternes vurderinger af praksis med udgangspunkt i de ni udvalgte aspekter, som vi omtalte lige før. Strukturen muliggør, at læsere, der kun ønsker at læse om et af de tre uddannelsesområder, kan nøjes med at læse kapitlet om dette område. Læsere, der er interesseret i forskellige og ligheder på det tværs af områderne, kan læse det tværgående kapitel. Endelig er der i starten af rapporten et resume til læseren, der kun er interesseret i et mere summarisk overblik over undersøgelsens resultater. Og der siges også her, at resuméet er oversat til engelsk, og oversættelsen findes som sidste kapitel i rapporten før appendixerne. I afsnit 4, som jo handler om den tværgående sammenfatning og analyse, der hedder det blandt andet om barriererne, at undersøgelsen identificerer en række barrierer, der kan forklare, hvorfor e-læring og blended learning ikke er mere udbredt, end tilfældet er. Blandt de vigtigste barrierer er et begrænset kendskab til mulighederne blandt kursister og manglende færdigheder og kompetencer blandt såvel kursister, studerende som undervisere. Men også regelgrundlag og holdninger i lærerkorpset fremhæves som barriere.
Og en vigtig ting, som også jeg synes er bemærkelsesværdigt, de skriver, at det er bemærkelsesværdigt, at tekniske forhold kun i begrænset omfang opfattes som barriere for e-læring og eller blended learning. Samlet set viser undersøgelsen, at der ofte er flere tekniske muligheder, end dem undervisere og deltagere gør brug af. Det skal i den forbindelse nævnes, at der er udbydere, som gør en stor indsats for at sikre, at underviserne har de ønskede færdigheder og kompetencer til at arbejde med e-læring og eller blended learning. Det hedder videre i afsnit 4, der er en tværgående sammenfatning og analyse omkring støtte til lærere og kursister. Der skriver de, at der på tværs af de tre uddannelsesinstitutioner er et flertal af institutionsrepræsentanterne, der vurderer, at institutionen i høj grad eller i nogen grad yder støtte til såvel undervisere som studerende, der bruger e-læring og eller blended learning. For eksempel kan begge grupper have brug for IT-support, mens de studerende typisk også vil have brug for hjælp til studieadministrative spørgsmål, og lærerne måske vil have behov for pædagogisk didaktisk støtte. Det er jo sådan nogle resultater, der kan man sige ligger lige for, og måske ikke yder så meget nyt på banen. Efter den tværgående sammenfatning og analyse, der har rapporten så en opbygning, som tidligere nævnt også, at der kommer tre ens opbyggede afsnit. Et om VUC, som er afsnit 5. Så er der et afsnit 6 om erhvervsakademierne, og bemærk den fuldstændig identiske opbygning. Og så er der som afsnit 7 professionshøjskolerne. I afsnit 7 om professionshøjskolerne, der hedder det blandt andet, der er en meget positiv vurdering af de pædagogiske og didaktiske muligheder ved e-læring og eller blended learning blandt de uddannelsesansvarlige for diplomuddannelserne. Man kan læse, at 69% af de 106 respondenter, der repræsenterer udbud af diplomuddannelser, vurderer, at e-læring og eller blended learning er en pædagogisk, didaktisk, hensigtsmæssig måde at tilrettelægge uddannelsen på i forhold til de mål, der skal nås. Den tilsvarende andel er 75%, hvis man alene ser på de fire diplomuddannelser, der bruger e-læring, og 78%, hvis man alene ser på de 72 diplomuddannelser, der bruger blended learning. Et af de aspekter, som respondenterne vurderer positivt ved brug af blended learning, er deltageraktiviteten. I det 68% af de respondenter, der repræsenterer diplomuddannelser med blended learning, vurderer, at deltageraktiviteten er blevet fremmet i læreprocessen. Det tilsvarende tal for de respondenter, der repræsenterer diplomuddannelser med e-læring, er 0%, mens 75% svarer, at deltageraktiviteten er den samme. Derefter kommer der et datagrundlag og metodiske præmisser for kapitlet. Og hvis man scroller igennem, ja, så er der et afsnit om udbredelsen af e-læring og blended learning på baggrund af de opstillede undersøgelser. Og det skal naturligvis nærlæses i det, der ikke, når man læser det igennem, er der er fakta, men der er ikke sådan egentlige konklusioner. Der er begrundelser med særlig henblik på de målgrupper. Og generelt er indtrykket, at de ting, der læses, er ting, vi, når man læser dem, måske siger, at det ved vi jo godt. E-læringen kan tilrettelægges som enkeltforløb, hvis en studerende ikke er i stand til at deltage, fordi vedkommende for eksempel finder sig i udlandet. Det er jo, hvis et diplomuddannelse skal udbydes et sted i landet, er e-læring og eller blended learning en mulighed, der gør det lettere for folk fra hele landet at deltage i uddannelsen. Og sådan kommer der statements, som man måske nok næsten kan sige sig selv. Men der er en god del data, som når man kører eksemplerne igennem og læser dem igennem, jamen, så er der et datagrundlag på baggrund af de her interview og spørgeskemaundersøgelser. Men der er ikke som sådan en enig konklusion, anden end i den, som jeg nævnte i summaryen, som jo generelt siger, at der er forskel på det, men at der er store muligheder.